Her er biltesteren og Volvo V90 T8 Twin Engine. Jeg er som udgangspunkt altid glad, når jeg kører Volvo. Det er egentlig ligegyldigt, om det er den lille V40, den store XC90 eller noget derimellem. Volvo gør mig glad på køreglæde, på komfort, på design. Der er sådan en all-round feel good mellem Volvo og jeg. Jeg kan ikke blive irriteret på Volvo. V90 er den store stationcar fra Volvo og vel egentlig en bil, der er sat i verden for at tage kampen op med BMW 5-serie, E-klassen fra Mercedes-Benz og Audi A6. Gider du bare ikke de tre tyskere, så er der vel ikke mange andre end Jaguar XF og så den her Volvo V90, du kan kaste din kærlighed over. Den her variant, den hedder som sagt V90 T8 Twin Engine. Og det her Twin Engine, det betyder, at den har to motorer. En traditionel benzinmotor og en elmotor. Og den her elmotor, den kan lades op via ladekabel eller via regenerering i samspil med motorbremsen. Benzinmotoren yder 303 hestekræfter, og elmotoren på bagakslen yder 87 hestekræfter. Og lige her, der har jeg det ved langsom bykørsel, som om jeg kører BMW. Det studsede jeg selvfølgelig over de første par gange, men pludselig stod det mig. Det er jo fordi, når Volvoen her, den kører langsomt, altså kører bykørsel, så kører den på strøm, fordi det er en plug-in hybrid. Og så er det jo så fordi, at den trækker på baghjulene og derved skubber mig frem som i en baghjulstrukken BMW. V90 fås udelukkende med 8-trins automatgearkasse, og på gearvælgeren der kan jeg vælge D for traditionel fremdrift, men jeg kan også vælge noget, der hedder B. Og jeg vil klart anbefale at køre i B, for det er nemlig her, at systemet regenererer strøm til batteriet, når jeg for eksempel triller hen mod rødt i et lyskryds eller kører op ad en motorvejsrampe. Noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved Volvo generelt, det er, som jeg sagde indledningsvis, det komfortable. Der er tænkt over tingene. For eksempel på sådan en dag som i dag, hvor det regner udenfor og er småkoldt, der er det rart med varme i rattet og varme i sædet. Det aktiverer jeg herinde i infotainmentskærmen, og så bliver det på det varmeniveau, jeg har sat det på. Systemet skruer altså ikke ned, når systemet synes, at der skal skrues ned for varmen i rattet eller i sædet, som vi ser det hos mange andre mærker. Og det kan jeg godt lide. Jeg knuselsker også, at Volvos fartpilot både er en adaptiv fartpilot, du ved der, hvor den tilpasser farten efter forankørende, men også, at jeg kan vælge fartpilot, som fartpiloter var for få år siden. Du ved, uden det her adaptive halløj, men hvor den holder den fart, den nu er sat til, uanset hvad der sker foran dig. Det giver nemlig mig bedre mulighed for det her flowkørsel, som jeg bedst kan lide. Ellers er Volvo V90 jo bare en vildt smuk bil, både udvendig og herinde i kabinen. Selv det her valnød træpanel ser faktisk okay ud her i V90. Det er jo et standard i den her variant, der hedder Inscription. Det var aldrig gået i en Audi A6. Så igen, jeg kan ikke blive irriteret over Volvo. Og det kan jeg så alligevel, i hvert fald på den her. Volvo V90 er en stor og tung bil, og derfor så bruger den selvfølgelig også noget mere brændstof end de biler, der ikke vejer så meget, det er klart. Men når batteriet er tomt, og den udelukkende kører på benzin, så kører den altså ikke meget mere end 10 km literen. Og det synes jeg ærligt talt ikke er godt nok her i slutningen af 2018.